Hvad sker der, shababs? Det er HTW til DAB, og velkommen tilbage til en ny serie. Jeg står ude foran Sabro Pizza, fordi jeg skal til at være pizzamand for en dag. Men jeg kan ikke være pizzamand alene, shababs. Jeg kan ikke, og jeg tør ikke alene. Så derfor har jeg selvfølgelig taget en nationalitet med mig, som passer perfekt til at være pizzamand, og det er vores fucking somaliske bror. Det er din vært med det, vært som pango. Det her, det er Danmarks allerførste somaliske pizzamand. Stort tillykke med det, bror. Er du klar? Ja. Yeah. Lad os gå ind i Sabro Pizza, og så få lavet nogle pizzaer, jalla. Velkommen til. Sabro Pizza. Jamen, jeg går ind ad døren. Jeg ser den her unge mand. Flot pizzamand. I er klar til lidt udfordring i dag? Vi er fuldstændig klar til at være pizzamand. Nummer 1. I får bestillinger. Nummer 2. Det er at lave pizzaen ordentligt og flot. Og I skal også levere maden, medmindre de henter selv. Er I klar? Vi er fuldstændig klar. Ind og vaske fingre. Så masser af sæbe. Husk at skrabe ordentligt. Jeg ved ikke, hvor jeres fingre har været sidst. Op i røven. Den kunne jeg godt lide, var. Den kunne jeg godt lide. Og indtil videre, synes jeg, han virker meget flink. Og jeg glæder mig virkelig til det her samarbejde. Værsgo. Sort. Hvid. Wow. No, tak, brother. Men jeg tænker, du ved, nu har du to, der arbejder her. Så hvis du bare sørger for, at alt, der har med fejning og sådan noget, gør, det giver du bare til ham. Og alt det, der har med ingenting, sådan, du ved, hvor det er mere sådan chill. Nej. Det kan du bare give. Nå, okay. Du bestemmer ikke opgaven, det er mig, der gør det. Okay. Prøv, telefonen ringer. Må jeg tage den? Husk, du skal være helt flot. Sabro, pizza, hvad kan jeg hjælpe med? Jeg vil gerne bestille to pizzaer. Ja, hvilken nogen? Meat lover. Hej, jeg er Hoss. Ah, det er kunder, jeg taler med, I skal være høflige. Prøv at se her, en meat lover, den hedder nummer 13. Det vil sige 1 gange 13 pizza. Og så 13. Prøv, kan du finde ud af at stave? Ja. 1 gange 13. Meget simpelt. Selvfølgelig. Hvad er nummer 2 pizza? Du er ikke færdig med den første endnu. Ja, du er ikke færdig med den første. Ingen oksekød. Jeg vil sige, det er meget op ad bakke. Vi snakker alle sammen på munden af hinanden. Og den anden pizza. Hvad skal det være for en? Så skriver du en cola. Vi har forskellige størrelser. 1,5 liters eller dåse? 1,5 liters. Men hensyn til colaen, det var en halv liter, ikke? 1,5. 1,5 liters Coca-Cola. Yes. Så er det en rød cola. Yes. En rød cola. Gotcha. Sådan der. Var der ellers andet? Nej, tak. Så vil jeg gerne have leveret. Må jeg bede om din adresse? Lange hvad? Hey. Prøv at stave det. Langsomt. Du får det til at skrive det langsomt, eller stave det langsomt. Ja, det der, det kan jeg ikke bruge til noget. Ej, det. Ja. S-R. Der er mange ting, man sådan skal være ops på. Du ved sådan, være opmærksom på. Sådan multitask, ikke? Det med multitask, det har aldrig nogensinde været mig. Vi kommer så hurtigt som muligt. Det lyder godt. Det ser frem til. Super. Super. Sabro Pizza. Hej igen. Sabro Pizza. Jamen, vores første bestilling, hvad laver du, Champango? Hvad laver du? Altså, det er sådan, jeg har da aldrig set en blive så presset over at skulle tage imod en pizzabestilling. Hvorfor fanden lærer I må heller ikke mig bare snakke? Vi starter med at lave spindelbror, nogle... Spindelbror, mand. Ja, nu skal du bare lige være opmærksom. Ja. Du laver nogle kanter, og I skal ikke være bange, fordi dejen den går altså ikke i stykker. Som I kan se, så har vi arbejdet på kanterne nu, og spar endelig ikke på mel. Så skal I flade den ud. Når I har gjort det, så er der jo plads til hænderne. Og det I så gør, det er at bruge fingrene. Nu spreder vi dem. I spreder den nemlig. Jeg kender det. Jeg plejer også tryk og spred. Ja. Men pas på. Altså, okay. Når jeg har gjort det, folk gider selvfølgelig ikke have så meget mel på. Og så lige støver det af. Og så kommer I herover. Så er det her, I går op i, hvor rund den skal være, hvor flot den skal være. Og hvor stor den skal være. Og vi snakker ikke... Det er pizza. Det, jeg begynder at pacificere til alle ja, mulige ting. Så er det godt, vi ikke er ude og lave dejboller. Ikke? Jeg kan godt mærke, at chefen han er lidt allerede nu begyndt at blive træt af mig. Champango, men jeg følger efter. Jeg lytter til instruktionerne og lytter til, hvad han har at sige, og så giver jeg bare mit bedste. Jeg giver den en skalle. Chef, det første vi gør, det er at lave kanter. Vil du ikke lige være sød og rykke lidt derhen, så jeg kan følge. Du skal ikke stå op i hovedet på mig. Okay. Det gider jeg ikke her. Er det ikke sådan der? Nej. Kanter? Sådan nej. Sådan der? Det er meget bedre, det der. Ja, ja! Så smider du mel på. Mel på. Lad mig spare på det endelig. Og så skal du køre rundt på samme tid med, at du spreder fingrene, ikke? Så du skal lave den her bevægelse her. Er du med? Ja. Du skal ikke stå og lente op ad disken der, det gider jeg ikke have. Nej. Læg mærke til, du har nogle fine kanter, men nogle steder er den større end andre steder. Ved du hvad? Det ser altså ud som om, der er noget. Nu skal han have lavet en også. Er det også hans tur nu? Ja. Han hører dig efter mere end du gør. Mener du det? Ja. Jeg har ikke engang fortalt ham, hvad han skal. Han har bare fulgt med. Det er det der med at slå ørelapperne ud, ikke? Mere skal der ikke til, du skal bro. Ikke forstyrre ham. Undskyld. Ja. Men det er fordi, vi er meget tætte og gode venner. Ja, men ved du hvad, I skal ikke være tætte herovre.
Okay. Jeg får at vide fra chefen af, at han er bedre end mig. Gud, han er røv bedre end mig. Og I skal bare vente og se. Det kan godt være, at første step lige nu er Chobanko bedre end mig. Men jeg ved, at jeg kommer til at gøre det bedre end ham. Så børster du lige det værste af melen væk. Prøv her, nu har du arbejdet så pænt og flot derovre på at lave nogle kanter. Nu står du og ødelægger dine kanter. Lad være med at røre kanterne. Hvad laver du? Okay. Sorry. Du må godt dreje og forsigtigt. Som sagt, prøv se her. Jeg rører ikke kanterne. Og så kører du bare. Ja, lige præcis. Altså, du kan heller ikke lave en flot kage og så bare ødelægge den, vel? Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Forstår du, eller hvad? Han er dygtigere end dig. Du skal lige parkere til sengen. Ja, okay, men jeg hjælper bare dig, chef. Jeg skal ødelægge din pizza, mand. Okay, heller lykke med det. Det kunne jeg ikke finde på. Du har ødelagt din pizza fuldstændig lige nu. Altså, det ligner somalisk hårdt, det der. Jeg synes ikke, vores pizzamand han er særlig hård. Jeg har meget respekt for en chef, når en chef er så hård. Så giver det mig også mere hår på brystet, hvis man kan sige det sådan. Har du fået tæsk nogensinde på arbejde? Eller i pizzeriet? Tæsk? Hvad er det, du prøver på? Den skal eksplode. Og så prøv at se, hvad jeg gør her. Fik I fat i, hvordan jeg gør her? Ja, godt. Og så ligger man den sådan her. I midten? Yes. Og så smører vi, min bror. Ud til kanterne, men ikke på kanten. Lige præcis. Se der, lige der. Kig, jeg rammer ikke en eneste kant, pizza. Ja, jeg er simpelthen blevet træt af jer. Mener du det? Ja. Undskyld. Jonas, du er nødt til at tage over. Yes! Sådan, yes, nu tager jeg over. Så skal du bare putte ost på. Og så, ja, så gør jeg bare det samme. Ja, det skal være sådan godt spredt, ikke? Bare godt spredt. Godt spredt, min bror. Godt spredt. Og jeg skulle have en gang i 13 oksekød. Og det hele det står skinke efter rækkefølge. Så du tager bare nummer 13, hvor der står skinke først. Og det ligger der. Stakhullah. Du fylder bare godt med skinke på. De to pizzamænd der, det var to modsætninger i den anden. Den ene, han bliver ved med at skælde mig ud. Hele tiden et eller andet. Jeg skal hele tiden på at vide, at du kan gøre sådan her. Du skal gøre sådan her. Du skal holde din kæft. Du får en flad. Jeg fik lige en flad også. Det så jeg ikke på kamera, men han gav mig også lige en lille boks. Hvor ham den var meget stille og rolig og sagde, nu skal I gøre sådan her. Og så her, kunderne her, skal jeg lige minde jer om, de skulle have forstegt bacon. Det skal på skumpapir, det skal i ovn. Det skal nemlig steges i ovn. Så I lægger 4 stykker af de der på. Har du rørt med svinekød? Så skal du ikke gå hen og pille ved pølserne for eksempel, som er kylling. Ja. Fordi igen skal vi respektere, at de mennesker, som ikke spiser svin, ikke får svin. Skulle man prøve at smage det for en gang skyld? Nej. Har du ikke nogen gange lige sådan, du ved, du lige piller lidt sådan, og så... Ups, jeg kom til at spise svin. Nej, men jeg kan fortælle dig, at jeg har gjort det med andre ingredienser, men ikke med svin. Okay. Lad være med det der, nu skal du over. Smid den bacon væk. Nej, smid den væk i skraldespanden. Er der en organisk skraldespand her? Nej, det er der ikke. Okay. Det er skraldespand, og han skal det væk, for du lige stå og pille ved din næse, og prøv at din trøje, den falder. Hvis ikke du kan smide og respektere, så skal du ikke være herinde. Man! Jeg gider ikke det sprog herinde. Undskyld. Det her, det bliver lidt svært. Det er svært? At tage pizzaen op og putte den i ovnen. Det kan han sagtens. Der mangler bacon på den her. Nu skal jeg lige se her. Der står kylling, ananas og pølser. Hvad fanden har I gang i? Jo, hvem har lagt bacon på den der? Jeg har hele tiden sagt, at der skulle bacon på den der. Hvad her? Sej! Mig og Chobanko, vi er jo ikke vant til at arbejde med svinekød, så det er da klart, at det går galt. Altså, først og fremmest, hvorfor er der overhovedet en kunde, der ringer til mig og beder om bacon? Hvad tror du selv, har vi ved? Selvfølgelig skal jeg ikke lave noget bacon til dig. Kan vi ikke bare lade det slide? Nej, du ringer til kunden og spørger. Hej, det er Sabro Pizza. Hej. Er du muslim? Nej. Okay, det er fordi min kære kollega, min somaliske kollega, han er desværre kommet til at lægge bacon ovenpå den der kyllingepizza, men er det okay, at vi rykker det fra den ene pizza over til den anden? Ja, og så lover vi, at vi aldrig gør det igen, og vi lover, at du kommer og får 5 gratis pizza. Nej. Nå, okay. Jeg beklager virkelig på min somaliske kollegas vegne. Og vi kommer så snart pizzaen. Og vi kommer så snart vi kan, så om en halvanden time cirka. Nej. Vi kommer om et kvarter, 20 minutter, 30 minutter cirka. Ja. Sabro Pizza, tjekker ud. Nu er vi klar til at give den gas. Skal vi ikke også lige lægge lidt majs til en, bare som for nej, du må som ikke... Som surprise for helvede! Men må jeg spørge dig om noget hurtigt? Ja. Hvad er grunden til, at du er blevet pizzamand? Fordi jeg tænker, der er jo mange fordomme om, at alle... Har du selv valgt det, fordi du sådan tænker, at det her er fedt, eller hvad er det fedt, du bare gerne vil have penge, eller? Jeg har faktisk bare vokset op med det. Familie, eller hvad? Ja. De var pizzamænd, så det forfølger jeg lidt. Okay, så det men er lidt... Jeg har også studeret ved siden af. Er du glad for at være pizzamænd? Ja, jeg har det rigtig glad. Og det har du været de sidste 15 år? Nej, jeg har også haft nogle trælsdage. Ja, jeg har godt mærket, i dag er ikke en trælsdag, kan jeg godt mærke. Nu skal jeg høre. Den her, den kommer herned. I presser en lille smule med tommelfingeren her. Og så skal den i ovnen. Okay. Skal han ikke lige prøve at... Kom så, Chobanko! Kom så, Chobanko! Og så hey, tilbage og skub ind igen. Nej, læg den ned. Nej. Læg kisserskøren, den skal ned. Ja, du er nødt til at skubbe den ind under. Ja, og så lige lidt tilbage og så ind igen. Ej, det kan jeg sige. Det der, det går helt galt. Hvorfor?
Jeg svær, da det var sådan, jeg tager pizzaen, og den skal ind. Jeg tænkte bare sådan lidt lige nu, jeg kommer 100% til kluder i det. Du kan bare sige, du har reddet nu, så... Og du gider ikke mere. Jamen, jeg har mistet i hvert fald Geisen. Geisen har mistet? Jamen, Geisen. Kan jeg høre den her tss lyd? Hey, der var noget kærlighed der. Yes, også mig. Ja. Yes. Den der pizza, den er ved at være klar, som du kan se. Oha, den er brændt! Skynd dig! Rolig. Ikke tab pizzaen. Hvad laver du? Det er meget fint, det der. Den skal ud af ovnen. Undskyld. Hvad har du gang i? Hvad er det der? Hvad har du gang i? Altså, det der, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig. Du skal skære pizzaen ud. Han er knæppet pizzaen. Hvad i helvede er det der, mand? Hallo, mand? Ja, det er måske ikke lige den mest, hvad kalder man det? Men var det ikke meningen, pizzaen? Selv han kan godt vaske, jeg kan godt vaske. Skal vi have den anden ud, eller hvad? Stille og roligt. Nej! Hvor er udlagt? Jeg svarer bare, jeg har udlagt den. Kan du hjælpe? Altså, hvad fanden er det her? Det er fint nok. Hun lægger ikke mærke til det. Hun kommer ikke til at tænke over det. Altså, det er vel ikke engang, at... Jesus fanden, altså helt ærligt. Okay, chef. Vi er gået ud og leverer mad nu. Vi er fuldt klar, og vi glæder os til at levere et kæmpe, mega fedt resultat og gøre dig stolt. Tak. God tur! Nå, vi ses, chef! Kør forsigtigt! Jalla. Jeg tror, vi skal ned her. Jamen, bror, den er chef 4 der, og så skal 3 jo være her et eller andet sted. Var det ikke en god idé at ringe til dem igen? Nej, bror, vi pizza, mand. Vi kan ikke ringe 2 gange, mand. Jalla, det er den her vej. Jeg kunne ikke rigtig finde stedet, hvis jeg skal være ærlig. Men det er Google Maps skyld. Det er ikke noget meget at gøre. Men jeg glæder mig til at levere den her pizza. Jeg glæder mig til at kigge kunden i øjnene og vise dem, hvilket produkt jeg personligt har lavet. Løb. Kom. Shit. Bror, vi banker på, og så laver vi hjerte, når hun kommer ud, okay? Ja. Hej. Det er Sabro Pizza. Vi er kommet for at levere pizza til jer. Og cola. Og cola, selvfølgelig. Ved du hvad, nu skal I se her, hvad der står på menuen. Det her det er en 1,5 liters cola, der er blandt andet vand, sukker, koldioxid, farvestof E150D, syre E338, naturlig aroma og aromakoffein. Ja, og listen den er lang. Det er lækkert. Så har vi det næste. Det er pizzaen. Og som sagt, så... Så har du været dygtig. Ja, tak. Det er en ananas pizza med kylling og ananas. Hvorfor ligger man ananas på pizza? Det gør man. Det smager godt. Aldrig nogensinde ring igen og spørge om ananas på pizza. Det har vi lavet en ny regel hos Sabro Pizza. Om, at ja, det tror jeg ikke, Ibo han bliver så glad for. Okay, men ikke sige noget til ham, okay? Og det næste. Glæder vi os til noget sprød bacon. Noget sprød bacon, det har vi også glædet os til at servere. Selvfølgelig ikke spise, fordi vi er muslimer. Alhamdulillah. Der er lidt huller og sådan noget der, som vi kan se. Vi rykker lidt rundt på... Nej, det er ikke. Det er mening. Bare tænk på det som et puslespil eller maleri, der bare kan ændres. Det er fordi, det er en Ibo, han lærte os, at hvis der er lidt hul i den her pizza, så giver det lidt mere luft til kanterne. Kunne I finde på at smage den foran os, pizzaen? Oh boy. Hvad siger vi til, den var så sprød? Og så ser vi der, det er min, der er mig, der har lavet den. Hvad siger du til det? Den er rigtig god. Det lader til, at de begge kunne lide det, så det var alt godt. Jeg har et indtryk af, at kunden lader som om, at de er tilfredse og overhovedet ikke er tilfredse. Altså, men altså, jeg er sgu egentlig lidt ligeglad. Så længe min chef får at vide, at det var, at de var tilfredse med pizzaen, så er jeg sgu ligeglad med alt andet. Altså. Tak for det, Sabro Pizza. Takker og bukker. Kan I have en god dag. Tak for det. Jo, tak. Tak fordi I gad og nyd solen. Så længe det var. Vi har knoklet i 5 år, vi har startet, vi har været på YouTube i 5 år, bror. Se hvor langt vi nåede, bror. Vi pizza, ja. Bror. Der kan man tale om. Er det ikke mega langt vi nåede? Jo, mand. Hvor fanden er det røv, mand? Vi pizza, mand, bror. Hvad snakker du om langt? Vi skal tilbage til Ivo, mand. Det er rigtigt. Fuck, man. Har du set vores chef, hvor sur han er? Total rage. Ja, glæder mig til at se blikket på ham, når han kommer tilbage. Tak, selvfølgelig. Skal vi have en high five? Ja, tak. Sådan. En high five, der slår igennem. Du må gerne slippe nu. Ligesom en kat. Jeg siger tusind tak for i dag. Vi siger tusind tak, fordi du må komme. Det var hyggeligt at have jer på besøg, men I kan godt gøre det bedre. Selvfølgelig. Jeg vil ikke sige til jer, at det har været dårligt, men I kan altid gøre det bedre. Nu har vi prøvet at være pizzamand, bror. Det er den, der rigtig bror. Jeg er selvfølgelig en bedre pizzamand, men tusind tak, fordi I så med, Sibabs. Husk at like, subscribe og skud til Sabro Pizza for at lade os komme forbi. Skud til vores elskede pizzamænd Ibrahim og Jonas. Det var en fornøjelse. Og vi takker af for den her gang. Skriv i kommentarfeltet, hvilket job I kunne tænke jer at se os som næste gang. Det var en fornøjelse. Vi ses meget snart, Sibabs. Ja,